sexappeal. Hun var fuldstændig pæreformet. Og jeg tænkte bare, det bliver det værste kursus i mit liv, det her. Hun havde ingen rock'n'roll, hun havde ingen kiss makeup, der var ingen tusser. Nada. Men hun skulle fandme blive min skæbne, hende, jeg glemmer hende aldrig. Jeg ved ikke, hvad hun hed, men jeg kan bare huske, at det kursus der. Nu skal I tage, når hun talte København, nu skal I tage et stykke papir, og så skal I skrive op alt, hvad I er gode til. Jeg kan bare spille guitar, altså. Hvad fanden går det her ud på? Nå. Vi begyndte at skrive op, og der stod jo bare guitar, og så stod der også sådan et sangskriver, men jeg kunne ikke rigtig sådan komme i gang med det. Så gjorde hun så det, okay, nu tager vi udgangspunkt i dig, og så pegede hun på mig, og så rejste jeg mig op. Og så sagde hun, hvad laver du? Jamen, jeg spiller guitar. Okay. Hvad spiller du guitar i? Jamen, jeg spillede i et band, der hed Kick the Kangaroo. Nå, okay. Hvem stod for jeres bil?